Ligesom min rød nu. Hva? Ligesom min rød. Ja, det er godt. Ja. Ja. Ja, der får man sgu en del af. Ja. Der sidder du godt, Sande. Ja, der sidder du godt. Vi kan sagtens komme op. Ja, det kan jeg. Jeg tror også, jeg har en hånd. Ja, jeg prøver at komme over. Hold med stav imod med stav. Årh, satan. Sæt jer eller andet dit. Det er sådan en fin lille iglu. Hold da kæft. Jeg faldt ikke engang helt ordentligt. Det var sådan, jeg røg op i det der. Ja, og så stoppede det hele, hva'? Ja. Så stod jeg stille. Hold da kæft. Så røg jeg den forkerte vej bagud. Ja, så er der ikke mig, jeg gør. Nå. Hold, det er en meter her. Ej, prøv at se mig. Det er helt vildt. Bare lige hen og far på igen, så er vi ikke. Ja. Skud til bunden. Klar? Jo. Let's go. Jeg skal gå bare ned her. Vi liv. Fuck, det er sindssygt. Så man kan bare glide.
Jeg skal nok lige prøve at få dem. Åh, det er også det ski. Hva? Det var det hele, der klikker af, eller hvad? Det var fandme en flot en. Åh, de er bare begravet. Den er jo god! Jo, det var den! Men der er så meget pud åbenbart, så... Sorry. Så ved jeg ikke, om det er bedre, at du kravler her og tager den anden. Kan du ikke tage den i hånden? Jo, det kan jeg. Okay, du har den ene stav. Ja, jeg har den ene stav. Ja. Åh, det ligger langt nede, det her pis. Nej, ikke tættere på nu. Nej, nej. Jeg ved godt, så får du en snestak uden lige. Bare kast den. Fordi jeg har lige lavet sådan en lille rende. Ja. Oj, det var godt det der. Let's go. Yeah.